Cloud Communicator er en udvidet softphone i din browser. Cloud Communicator virker både på PC og Mac og kræver kun en computer med headset. Du får en fleksibel telefonløsning, uanset hvor du er. Fra browseren har du straks adgang til din telefoni, hvorfra du blandt andet kan ringe, administrere køer og omstille jeres kald. Hold styr på dine kontakter. Find afdelinger og kolleger i overblikket, eller søg efter dem. Marker dine personlige favoritter. Og vælg din aktuelle status. For eksempel om du er i møde, holder ferie, eller tilpas din helt egen. Hold overblik over, hvor mange der venter i jeres køer. Her kan du også melde dig selv eller dine kolleger ind og ud af køerne. Og nederst i hvert vindue kan du se jeres daglige statistik. Vælg Cloud Communicator, når din virksomhed har brug for en brugervenlig softphone med de mest populære opkaldsfunktioner. Vil du vide mere? Så ring til os, eller se mere på enreach.dk.